Hej, jeg hedder Kasper Glyngø og er borgmester her i Hedensted Kommune. Der er et par punkter fra årets sidste byrådsmøde, som jeg gerne vil fortælle jer om. Byrådet kunne onsdag godkende en ny kommuneplan gældende for de kommende 12 år. Med den der har vi lagt en plan for udviklingen i vores kommune med fokus på fire vigtige temaer, nemlig bosætning, centerbyer, erhvervsudvikling og mobilitet. Det er ambitionen, at vi i Hedensted Kommune vil skabe det bedste sted at bo, og vi vil udvikle i øjenhøjde med jer borgere. Vores tre centerbyer, Hedensted, Juelsminde og Tørring, er med hver deres særkende og kvaliteter lokomotiver for udviklingen i de omkringliggende landsbyer. Derfor har vi i kommuneplanen et særligt fokus på by- og erhvervsudviklingen netop her. Vi sætter os også med kommuneplanen en ambition om at være Danmarks bedste erhvervs- og iværksætterkommune. Og en kommune, hvor vi har fokus på mobilitet og god infrastruktur. Der er i høringsperioden indkommet 49 bemærkninger, hvoraf flere er indarbejdet i den endelige vedtagelse. Du kan i linket over videoen her finde en video, som fortæller meget mere om visionerne og ambitionerne i kommuneplanen. Og nu vi er ved planer, så vedtog byrådet også onsdag en helhedsplan for Gudenåen. Vi ser ind i en fremtid med stigende udfordringer med at håndtere vandmængderne i Gudenåen. Derfor er det vigtigt, at vi i de syv kommuner, som Gudenåen løber igennem, arbejder tættere sammen ud fra en fælles forståelse af problemstillingerne. Derfor styrker vi med helhedsplanen Gudenåkomiteen som et tværfagligt og tværkommunalt forum, der kan anbefale kommunerne løsninger i spørgsmål om klimatilpasning. Du finder helhedsplanen i et link over videoen her. Byrådet godkendte onsdag også nye retningslinjer for anvisningen af børn til pladser i dagpleje, vuggestue og børnehaver. Den største ændring er, at vi fremover giver de børn, der bor i institutionens lokalområde, fortrinsret til en plads, frem for børn, der ikke bor i lokalområdet. På den måde der sikrer vi, at flest mulige børn kan få plads i det lokale dagtilbud, og at færre børn henvises til pasning i andre skoledistrikter. Vi er helt klar over, at de nye retningslinjer ikke er en fordel for alle forældre, og derfor blev det samtidig besluttet, at vi vil evaluere de nye retningslinjer i efteråret 2022. De nye retningslinjer finder I via et link over videoen her. Til slut vil jeg gerne benytte lejligheden til at sige tak for mine 4 år som borgmester her i kommunen. Det har været et utroligt privilegium og en stor ære for mig at få lov til at stå i spidsen for en både veldreven og velfungerende kommune. Jeg ønsker min efterfølger Ole Vind alt muligt held og lykke i jobbet, og vil også ønske alle jer rigtig glædelig jul og godt nytår.